Mit navn det er Sebastian. Jeg arbejder ved Linka, hvor jeg er projektleder ude. Og lige nu der står vi på Salling Efterskole og tæt ved Skive, hvor vi er i gang med at sætte en lidt mindre kedel op. Vi arbejder også på kraft-varme-værker, hvor det største den er op omkring 8.000 kW. Og i forbindelse med de projekter her, der indgår vi typisk i en lang dialog med kunden for at være sikker på, at han bliver tilfreds med resultatet, da man kan lave tilvalg og fravalg alt efter hvilken kedel det er, man arbejder med. Lige nu herinde, der arbejder vi med en halmkedel, men det kunne lige så vel have været en fliskedel, eller det kunne have været brændt affald af i kedlen. Der var masser af muligheder, det får vi ligesom tilpasset hver gang. Og ydermere, så kan man jo vælge, om der skal filter på for at begrænse emissionerne lidt, eller om man vil undlade det. Så der er vigtigt med en lang dialog for at opnå den rigtige kvalitet og for at opnå, at kunden bliver virkelig tilfreds herude. I det tilfælde her, der har vi valgt at sætte et filter på. Et Greyline LU-filter, som kommer fra Teldost, som er et lidt mindre filter til vores lidt mindre kedler her, som er super nemt at arbejde med, fordi den kommer bare fuldt monteret med isolering og brandsluk og det hele. Det kommer her med en lille på en mindre lastbil, som ikke er særtransport, og så kraner vi det sådan set bare af, får sat ben på, og så ruller vi det bare ind på plads, hvor det passer ind over vores plancher derinde. Så skal vi bare have koblet luft til, så skal vi have koblet noget vand til og noget strøm til. Så ruller det her filter. Så det er super nemt at arbejde med, og det er bare lige til at køre på.